fedt talkshow. Ja! Jeg deler alting. Man kan godt lige slippe en lille ven. Det er min lille bøs. Bare en lille bitte en. Jeg spiser stadig bussemænder. Jeg har ikke skidt i bukserne, siden jeg var barn. Jeg elsker bussemænder. Hvornår har du haft en rigtig mand i dit liv? Mit bollespejl. Mand, det bliver aldrig brugt. Jeg glæder mig rigtig meget til at præsentere min hemmelige gæst. Er de ikke mega tunge at rende rundt med? Jeg har bare sådan lyst til at vise det. Vi kan blive ved med at finde på noget her. Men der er børn, det gør I. Jeg tror, jeg snart, vi har rundet det hele.